ned i det her, sådan en afmålt mængde krudt. Krudt. Det er sort krudt. Ikke en prutte mængde. Men det var galt, at slå en prutte. Nå, var det ham? Så gør man så det, at man tager nogle filtpropper. Må jeg se? En propper ned i? En filtprop, der er smurt i fedtstof. Okay. Og det smører løbet, og det propper krudtet ned på plads samtidig. Aha. Faktisk skal der have et arbejde for at få lov til at skyde, hva'? Ja, ja. Det er ikke færdigt endnu. Nej, der er også noget kugler i. Nå, okay. Nå, nu skal jeg lige have den her. Sådan her. Hoodie. Så hvor hurtigt gjorde de det, onkel? Gjorde man også det gamle dage med det der fedt? Noget? Ja, ja. Er det noget nyt? Ja, ja. Nej, det skal man gøre. Så det er fuldstændig identisk som... Nu har jeg, fordi jeg skyder med stålhavl, så har jeg de her havlskåle. Wow. Fordi normalt, når man skød med blykugler i gamle dage, der havde man ikke havlskåle. Men nu gør jeg så det. Manu, kom og se. Sådan. Så er de to havskåle på plads. Så har jeg det, jeg har en, det der hedder en havdispenser. Det vil sige, at den laver en ladning på... Men kan du ikke lige tage sammen, så vi kan se, hvordan det ser ud? Nå, okay, sådan nogle der. Sådan nogle små stålhav der. Det er størrelse sygehav. Så denne her, den laver en fuldstændig afpasset dispensering. Og den gør man sådan her. Så er den klar igen. Sådan der. Hvor hurtigt var de om det i gamle dage? Ja, så hurtigt som man nu kunne komme til at gøre, men de bedste skytter? Ja, men det var sådan lidt anderledes, for det er med havlpatroner, det her. Det er noget sværere, fordi der skal flere ting i. Men man gjorde det, man stoppede drevet på fasanerne for, at alle kunne nå at lade. Sådan der. Hvad? Prøv lige at sige det igen. Stoppet drevet på fasanerne, så alle kunne nå at lade. Nu er den i princippet klar på jagt, altså. Til at sætte de her på pistonerne. Så hvis I er friske på at prøve en gang til, så må I gerne. Ja. Men du skal altså ekstra det foran den her. Jamen det er godt, hva'? Hvor står du her? Jeg lukker lige. Princippet jo en fingehætte. Den skal... Så den sådan noget gammelt også? Ja. Det er en fingehætte, den putter man op til. Det hedder pistonen. Og så kan du bare sigte op i luften, og så kan du sådan set bare trykke af. Op til skulderen med den. Forreste aftrækker.